Så er vi overblødt med at tænke på, lad os bare smide de der Mustus sejlerbukser, lad os få ud. Det er jo meningen, jeg skal have nogle mindre ting. Så jeg købte sådan et par sejlerbukser til 2.000 kroner engang, men de kan godt være dyre, de her. Det er Mustus sejler, men de er så også, du ved ikke, 20 år gamle eller sådan. Så det er meningen at finde nogle ting at smide ud, jo. Så er der mange ting her, der, men der er jo snevejr og glat, så du skal vente til en anden dag. Vente til en anden dag og smide ting ud. Og så smide den der sorte jakke, for den smidt ud også. Få det smidt ud, jeg kan kigge det igennem. Der er også nogle gamle sko her. Jeg kunne også smide sådan noget ud. Smid dem ud, der er så gammel, men du kan bruge som arbejdssko. Det er sådan nogle, jeg har cykeltrænet i en gang. Det er altså et stykke sko, der koster over 1.000 kroner. Fejler sådan set ikke noget. Og lomme i glas. De er helt tørre. De er så gamle, de er blevet helt tørre. Der er sådan helt glat på gulvet. Men lad os smide dem ud, så der er bare faktisk ikke noget, du godt bruge som arbejdssko. De er blevet så tørre, de er helt glat. Så jeg har på ekstra, kan vi sige farvel til dem også, de går stykker her. Når jeg har cyklet 50.000 km med de her. Så der smidt de her, så de er helt tit tørre og gået glat. Jeg har cyklet det der med at cykeltræne med, der er boet ved bænk. Jeg ved ikke, om der er, kunne spare på den pose, så de måske finde en anden pose med min. Den her pose, eller der er omvendt, så den her pose, så har posen op til jakken. Smed gamle sko her. Så er der pose, gamle sko. Og så den der med det her, Anders Onkel Joachim slips. Og så smidt den der sort jakke ud. Så var det fint nok, og den fylder jeg også helt vildt meget, sådan. Den peger ikke noget, hvor der står IBM på. Det der computerfirma IBM. Jeg tror, at den har fået en gamle nabo, men faktisk lige nok jeg. X-Lart, ja, det er også en sort en. Og faktisk en fin opgave, vinterjakke, jeg får sparet ikke passen. Så det kan jeg altså, der er taber mig, til 15 kilometer passen. Nå, det er sådan en, at man går i 10 grader frost. Det er sådan en, der kan tåle rigtig frost. Foret, den har sådan foret lommer, så. Så er en mulig, også lynlås på lommerne. Lommer med foring og lynlås på. Så det går vel, jeg skal prøve den her, fordi det er. Det er sådan en jagt til 10 kroner, sådan en rigtig vinterjagt til 10 kroner frost, men det kan ikke passe lige nu. Og stor lomme herinde i her. Kæmpe lomme langs hele ryggen her. Det ved jeg ikke, hvad man bruger det til. Så der er stor lydlås hele ryggen. Og så snorer jeg så.
et eller andet net ind i. Og så er plus lynlåslomme ind i os, indvendig lynlåslomme, og så er lynlås på lommerne, så det er en god jakke, der indleder os, også en hætte måske. Så den her hætten er væk, der har været en hætte engang. Der er der så ikke nu. Så der er ikke nogen hætte på, jo det gør, at den sidder inde i, tror jeg, at den gør krav på. Der er også den der sten, der kan hænge. Så der er også på ærmerne, muligvis er der lommen på en ærmer. Så går vi ikke bruge den, fordi det er altså en, jeg kan gå i 10 grader frost, gå ned og handle i 15 grader frost eller så. Og så man kan lukke, så der er også sådan noget ind i. Sådan noget til ærmeren, der lukker tæt, så det er sådan rigtig vildt, og jeg vil også synes, at vi skal beholde, fordi det kunne så tabe mig 15-20 kilo, kunne redde mig igennem en rigtig isvinterjagt. Så. Så. Så lad os gemme den alligevel. Fordi det er altså rigtig isvinter, jeg har. Så 10 grader frost. Så vi skal passe den her nu. Så, ja, den gemmer vi så. Så jeg skal tid til at gå igennem, hvad der er for noget, hvad der er her. Det er nogle, det er regnhuer og hætter, som man kan have. Det er sådan en regnhat, med 20 år gammel, det er sådan en regnhat, kan man jo sagtens bruge. Det er sådan en regnhat, den er altså god at have sådan en. Der er også sådan en strop her. Så det er en regnhat, den er altså god at have, hvis man skal ud og regnvejr nærmest flere dage eller sådan. Den er ellers lige altså 20 år gammel, den er også knækket nu. Så den er knækket, og hvad er der mere? Og så gamle regnbukser, tror jeg. De er så nemmere at transportere. Det er gamle regnbukser. I X-large. Så det kunne godt blive gennem. Og så gamle regnbukser. Og en regnhat, så det kan vi godt blive gennem. Og så elastik på, fordi den var ikke knækket nu, vi putte den tilbage. Jeg tror godt, man kan binde en knude på den her, hvis de gør det. Bare den der knækker. Nej, det kan man ikke. Lad os få den ned. En gammel regnhat her. Og nogle gamle elastikker. Nogle gamle lommeletter her. 20 år gamle lommeletter her. Så
Så skal jeg også lige smide elastikåsen gennem det der, hvor det skal være henne, det der. Så vi smider så de der dyre Musto sejlerbukser, smider dem ud. Også fordi de fylder og sådan noget. De er for små og sådan noget. Så dem skulle jeg nok have beholdt, fordi det er gode, gode regnbukser. Det er sådan meget solide nok, det er sådan noget, man går ud for at arbejde med. Så går jeg skal beholde dem. Så, og det går vi så ikke, det står her. Så det vil jeg lige tænke over, synes jeg bare skulle smide den ud. Nej, de der Musto, hvis jeg nu tapper 15 kilo, så de der Musto regnbukser og den der tyk vinterjakke, der kan jeg altså klare mig udenfor i 10-15 grader frost. Så jeg havde en ordentlig hue og en rigtig luft og sådan noget, og varme sko og sådan noget. Så det ved jeg ikke, om jeg skulle gemme den der, det ved jeg ikke. Så kan vi tage det der slips ind i en anden pose. Så jeg ved ikke, hvad der har været. Jeg tror, det er dem, de der Musto. Det kan jeg lige tænke over, om vi skal beholde dem. De der Musto, det er rigtig, det er rigtig godt, at jeg skal bolle. Det er rigtig regnbukser. Man kan bruge en gummibåd også. Så, altså, så man kan bruge det med en billig regnjakke, og så kan man bruge det med bukser. Godt, at lige skulle gemme dem, fordi Musto er et godt mærke. Så brug det, hvis man sejler en gummibåd i regnvejr. Og ikke har nogen sejlerjagt, men også en billig, billig regnjagt. Og så har man nogle gode, solide bukser.